samt 150 piskeslag. Det der sker i Saudi-Arabien, når familiemedlem dør, det er, at mændene er forpligtet til over det dobbelte af, hvad kvinderne får. Det vil sige, at kvinderne, hvis det er det, hvad mændene får, så får kvinderne kun det der. 11 ud af de 19 tiltalte ved 9/11, de kom fra Saudi-Arabien. Saudi-Arabien, det er altså et land, som vi rigtig gerne i Danmark vil øge eksporten til og tjene flere penge på. Så den måde støtter vi faktisk Saudi-Arabien. I Saudi-Arabien er det sådan, at alle kvinder de skal have en mandlig værge. Mandlig værge kan være en, der er 12 år gammel og bestemmer alt, hvad kvinden laver. Han bestemmer rejser, han bestemmer netbank, og han bestemmer også den uddannelse, kvinden skal tage. En af menneskerettighederne er her i verden, at der er religionsfrihed. Det vil sige, at du må være, hvilken religion du engang vil tro på. I Saudi-Arabien er det anderledes. I Saudi-Arabien må du kun være muslim. I Saudi-Arabien er det ulovligt at forholde sig kritisk til det saudiske styre. I 2014 prøvede Raif Badawi at udtrykke sig på nettet på en blog om, hvordan han synes Saudi-Arabien skulle være. Han endte ud med 10 års fængsel og 1000 piskeslag. I 2015